Hej, jeg hedder Peter, jeg er co-founder af The Hub, som I lige ser her i baggrunden. Det er det sted, hvor I vil få en plads, hvis I søger ind på Fellowship, ind på fellowship.dk. Det er en rigtig fed mulighed for at fremme jeres sociale og miljømæssige forretning, hvor I simpelthen som tak får en plads i The Hub, og også bliver en del af en mindre gruppe af folk, der får en masse fed guidance og en masse fede mentorer, som kan komme ind og hjælpe jer med jeres forretning. Alle mentorerne, det er folk, der er passionerede omkring deres område inden for social og bæredygtig innovation, som blandt andet mig selv. Jeg arbejder til daglig med at hjælpe større og mindre virksomheder med at finde forretningsmodeller, hvor man kan kombinere en social og miljømæssig impact med en forretning, som rent faktisk kan overskud eller gå rundt. Og det glæder jeg mig rigtig meget til at snakke med jer om, som deltager i fellowshipet. Lige nu, der har I en unik chance, fordi at der er faktisk ikke særlig mange, der har søgt til fellowshipet. Så hvis I gerne søger ind på fellowship.dk og uploader jeres pitch, så har I faktisk en rigtig, rigtig stor chance for at vinde. Så det synes jeg, I skulle gøre. Go for it.